Trykflasker. Vi har utrolig mange trykflasker derhjemme. Det kan være hårlak, deodoranter, påfyldning af gas. Det kan være oliespray, det kan være maling, det kan være alt muligt forskelligt. I sig selv er de ganske ufarlige. Men er de til stede, når huset brænder, så springer disse flasker i luften. Vi tager et forsøg. Vi prøver at varme en flaske med lightergas op i en solid beholder. Sådan her ser trykflasker ud, når de er sprunget i luften. Her var det bare inde i et bur, så det var rimelig sikkert. Men kommer sådan en flyvende igennem huset derhjemme, så er det altså rimelig farligt.